for galt, det her. Og det giver altså en eksplosion på den her størrelse. Okay. Hvor er det? Det hænger der. Har du hørt noget ting af? Nej, på lige film. Ja. Der har vi den der. Der har vi kalorier. Yes. Ventede det der træ så bare? Nej, det sprang simpelthen over sidste gang, vi gjorde. Okay. Jeg løber over. Det gør jeg lige.